kender garanteret godt sådan en terning som den her, der er lige her. Sådan en med 6 sider på. Og du ved sikkert også godt, at når man ruller den hen over bordet, så er det helt tilfældigt, hvad for et af de 6 tal, den lander på. Der findes også andre terninger. Der er nogle med 10 sider, nogle med 4 sider, 8 sider, 100 sider. Der findes rigtig mange forskellige terninger. Men faktisk så er det sådan, at du kan få GeoGebra til at slå for dig, ligesom en terning slår for dig. Den kan altså komme frem med et tilfældigt tal mellem 1 og 6. Og det skal vi kigge på i den her introduktionsvideo. Når du kommer ind i GeoGebra, så ser det for det meste sådan her ud. Men vi skal faktisk ikke rigtig bruge den her tegneblok eller det her algebra-vindue til noget i dag. Så dem lukker jeg lige. Jeg lukker ikke tegneblokken nu. Men jeg åbner regnearket i stedet for. Det vil jeg nemlig gerne bruge. Og jeg gør det lige lidt større, fordi det er faktisk det her, jeg skal bruge kun. Herinde i regnearket, der er der nogle celler, ligesom et normalt regneark, og jeg kan skrive forskellige ting her. Men faktisk så er det nemmeste, det er lige at trykke på den her. Så får man nemlig sådan en input-bjælke frem, som man kan skrive hernede i. Og nu er det sådan, at jeg godt vil lave en terning. Jeg skriver lige terning her. Jeg kan godt lave en 6-sidet terning, og det kalder jeg en terning 6. Og den måde, man gør det på i GeoGebra, det er, at man markerer et felt, og så kommer man herop, og så skriver man til den, jeg vil godt have et tilfældigt tal. Og det kalder den for tilfældig mellem minimum heltal og maksimum heltal. Og det egentlig betyder, det er, at hvis jeg for eksempel skriver 1 her, så er det mindste hele tal, GeoGebra kan have på terningen. Og maksimum heltal, det er så det højeste tal, den kan have på sin terning. Så hvis jeg skriver 1, der hvor der står minimum, og 6, der hvor der står maksimum, så vælger GeoGebra et tilfældigt tal til mig mellem 1 og 6. Og det vil jeg lige prøve at trykke enter og se om det sker. Det gjorde det. Og nu er det sådan, at hver gang jeg opdaterer GeoGebra, det kan jeg gøre på F9 eller med Ctrl R. Men hver gang jeg gør det, så slår GeoGebra et nyt tal til mig. Og nogle gange kommer det samme flere gange i træk, så ser det ikke ud som om den slår. Men det gør den faktisk. Den slår bare det samme igen og igen. Nu er det jo sådan, det er lidt bøvlet kun at slå med en terning ad gangen. Det kan være, at man gerne vil slå med, lad os sige, 20 terninger på en gang. Og den måde, man gør det på, det er, at man markerer det første, der hvor der står tilfældigt mellem 1,6. Og så trækker man simpelthen, indtil man kommer derned til, hvor man gerne vil. Og nu har jeg 19 terninger her. Etteren, den er jo ikke, der er jo ikke nogen terning ind i den. Men hvis jeg trykker ind i et tilfældigt felt her, eller en celle, så står der præcis det samme, som der stod i den første. Og det er fordi, når man hiver i hjørnet her, så kopierer man faktisk det, der står i den første celle. Det kopierer man til alle de celler, man hiver ned til. Så langt så godt. Nu har jeg altså 20 terningslag her. Nu kunne jeg godt tænke mig at få lavet et søjlediagram over de her terningslag her. Og den måde man gør det på i GeoGebra, er at man trykker i det øverste tal, man gerne vil have søjlediagram over, og så trækker man ligesom ned, indtil man har markeret alle de tal, man gerne vil have med. Så kan man trykke herop på den her, hvor der er et søjlediagram. Så skal man bare trykke analyser, og så har den analyseret mine tal. Men det er et forkert diagram, der er kommet frem her. Det der er her nu, det er et histogram. Og det var egentlig ikke det, jeg var interesseret i. Jeg vil gerne have et søjlediagram. Og så skal jeg trykke lige her og vælge den, der hedder søjlediagram. Og så er alle mine tal, de er kommet frem her. Jeg kan se, at jeg har slået 1 etter, 3 toer, 5 treer, 4 firer, 5 femmer og 2 sekser. Jeg har selvfølgelig ikke slået nogen 7'er, fordi det højeste, man kunne slå, det var 6, og det mindste, man kunne slå, det var 1. Men hvis jeg nu trykker på F9, så kommer der et nyt slag. Og på den måde, så kan jeg simpelthen se, hvad for nogle slag, der kommer flest gange. Det her, det er det, du skal arbejde med i den her del af undervisningsforløbet om statistik og sandsynlighed. Herinde i Lav terninger skal du lave dine egne terninger, forskellige slags, og du skal lave søjlediagrammer om, der viser, hvad man slår flest gange.
og så skal du lave nogle undersøgelser, hvor du undersøger, om der er nogle ting, der sker mere end andre ting, når man slår på den her måde. Så nu er det din tur til at lave terninger. God fornøjelse.